En lille fortælling om Levi Randrup. Levi blev født i 1931 og boede de første år på Amager med sin familie. Da familien blev større, flyttede de til Kærskiftevej i Valby. Far Charles var maler og sidder her yderst til højre. Charles malede blandt andet kirker og for familien Mærsk. Han malede også kunstmalerier, når tiden bød sig, for at tjene ekstra penge. Levi havde 8 søskende. Den ældste var Ethel, så Inge, Elin og Gunvor. Og derefter kom brødrene. Efter Levi kom 4 brødre til. Ine var intellektuel og gik på kunstskolen. Benjo var bokser og værktøjsmager. Axel var også håndværker, men investeret var interesseret i nationaløkonomi. Og Dennis var maler som sin far. Af søskendeflokken, der lever kun Dennis i dag. Levi havde et godt og tæt forhold til alle sine søskende. Da han voksede op, var han meget sammen med Benjo, som man ser her på billedet, da de var i deres yngre teenageår. Levi var en meget aktiv person og altid på farten. Der var altid gang i den sammen med vennerne, da Levi var ung. Der går mange historier om, at der var slagsmål i nabolaget og altid sjov i gaden. Levi fortalte altid varmt om sin soldatertid og dengang han blev smidt i fængsel. Den eneste gang under hans liv, mener jeg. Han havde en aften stået vagt og var gået hjem lidt for tidligt. Og det må man ikke i militæret, og så må man engang i kasjotten. Levi var meget ofte på tur, enten rundt omkring i Danmark på vandrehjem eller ned gennem Europa på motorcykel med sine venner. Det blev også til mange vandreture til vandrehjem med gitaren på nakken. Musik betød meget for Levi, som gerne spillede alle steder og med alle mennesker. Levi spillede ikke bare guitar, men også klaver, violin og en masse andre instrumenter. Levi gik på Sankt Anna og blev med tiden korleder og ledte et kor i mange årtier. Han spillede både med vennerne og familien, her sammen med Ino, og han spillede gerne til alle festlige lejligheder, jul og fødselsdage. Og så naturligvis i kirken også. Og her spillede han på højskolen i Kolding. Så musik var en meget vigtig ting for min far. Min far var en meget kærlig og meget social mand. Hanna var sygeplejerske og veninde til min fars kusine, og derigennem mødte de hinanden og blev gift i 1963. Hanna var Levis store kærlighed, og vi har aldrig hørt om andre kærester end Hanna. De flyttede først til Damhusdalen i Hvidovre, og videre til Rødovre, først Krogsbækvej og derefter til Ejby ved Glostrup. Og det hus byggede de selv med hjælp fra brødrene. Selv på de gamle dage så vi disse to unge mennesker holde i hånden og kysse hinanden. De supplerede hinanden på mange forskellige områder og fik det til at fungere i lyst og i nød. Og det var også Hanna, der sad og holdt Levis hånd onsdag morgen den 16. februar 2022, da Levi stille sov ind. Levi og Hanna var meget aktive og meget sociale mennesker. Når nu arbejdet var gjort, så skulle der være tid til at være sammen med vennerne. Ofte sås man i weekenderne, og når man kom på besøg, ja, så var der gang i gaden, og så havde alle vennerne deres musikinstrumenter med. Efter middagen blev der spillet op til sjov og ballade og sang. Ved festlige lejligheder blev der ofte disket op med sketches og anden godt fra havet, her sammen med Johannes og Edith Stahlberg ved en fest. Levi og Hanne havde ofte gæster, og her i deres hus på Ejbydalsvej mødtes det tit med folk og fæ, både indenfor og udenfor. Min far elskede altid et godt grin, og var altid med på den værste. Hans gode humør og humor holdt hele livet ud. Levi elskede Randrup-familien, både den lille og den store. Her er kernefamilien, som den så ud i midten 70'erne, med Niels, Lise og Lars. Men Randrup-familien var stor og blev større med årene, og derefter blev der brugt tid sammen med resten af familien og børnebørnene. Her er Levi og Hanna på tur, sammen med Lars og Gunvor. Børnebørnene havde et specielt stort hjerte hos Levi, og han lavede ofte aktiviteter sammen med dem og nød tiden. Her hjælper han Rebecca, og her sidder han og læser for Christoffer og Rebecca. Op gennem 70'erne, 80'erne og 90'erne arbejdede Levi meget, så derfor nød han tiden, efter han pensionerede sig, hvor han kunne være sammen med børnene. Eftersom Levi har mange brødre og søstre, så blev Randrup-klanen hurtigt også stor, og den udviklede sig med børn og børnebørn og tilgiftede. Randrup-klanen var berygtet i kirken og på fodboldbanerne.
Levi var uddannet elektriker og blev autoriseret i 70'erne, og derefter gik det over stok og sten med at opbygge sin egen elektrikerforretning. Som håndværker var der altid folk, der gerne ville have hjælp, både familie, arbejde og kirken og på kongelejren. Levi sagde stort set aldrig nej, og derfor blev det til nogle lange aftener og weekender nogle gange. Når arbejdet var omme, skulle tiden bruge til noget fornuftigt, og det blev det enten som korleder eller på tur, her vandretur i Danmark, på højskole eller rejser rundt omkring, eller til sjove oplevelser på tur med familien. På et tidspunkt købte Levi også en sejlbåd, som så hele familien rejste land og rige rundt med om sommeren. Levi elsker at rejse, og her er han på tur på Korsika sammen med Hanna. Her er de på i sommerhus ved Vesterhavet, og her er de på bustur. Mine forældre elskede Vesterhavet og Vestkysten, og derfor blev der ofte turet over, da børnene var små, og senere hen, da børnene var fløjet for reden. Jeg tror, at min fars foretrukne aktivitet var at løbe på ski. Han introducerede skiløb tidligt til hele familien, da vi tog til Norge og Sverige for at stå på ski, og senere til Alperne. Og efter børnene kom til, og børnebørnene, så blev der også tid til skitur, lige indtil kroppen sagde nej. Men han sluttede først med at stå på ski, da han var cirka 80. Levi har altid haft et stort hjerte for Israel, og det viste sig specielt på hans ældre dage. Han havde fornøjelsen af at tage til Israel flere gange og se de store, spændende, historiske steder og møde folk, som han også kendte fra tidligere. Levi og familien besøgte mange steder i Israel, fra Jerusalem til Golanhøjderne til Det Døde Hav og alle mulige andre steder. Og der blev også tid til at tage sig en lille dukkert. En af de rigtig store oplevelser, det var at møde Johnny Noor og Giselle, som boede i Israel. Johnny Noor har skrevet en bog om Charles, Levis far, og han har været journalist og er kendt inden for kirkelige kredse. Kort fortalt, Levi blev født i 1931, voksede op på Kærskibstevej i Valby, og mødte min mor sygeplejersken og blev gift i 63. Levede et aktivt liv som elektriker og musiker med venner og masser af aktiviteter. På hans senere år blev der tid til masser af rejser, tid til børnebørnene og at nyde livets efterår sammen med Hanna. Efter kort tid sygdom ville kroppen ikke videre, og Levi sov stille ind på divanen i Glostrup onsdag den 16. februar kl. 7:15. Ære være dit minde.